Lav dit makeup med mig. Jeg starter med at sætte det her headband på. Bare lige for info, jeg bruger ikke noget. Det her, det var for sjov. Det er makeup. Jeg bruger ikke foundation, fordi jeg bruger det mest concealer. Jeg starter med at putte concealer. Jeg putter den her concealer på. Den er fra normal af. Og jeg ikke vil have mere i. Altså den er bare så til at blande ud. Så nu blander jeg den. Så nu har jeg puttet concealer på nu. Jeg putter noget der på. Jeg putter den der på for at få lidt mørkere ud. Og der putter den så den på. Jeg hvor det dækker, så bruger jeg bare den og børste til at blande ud. Den er knækket, så lad mig tage det. Så har jeg den derude, og så putter jeg noget der på. Okay, den er nok lidt grim, men det er fordi den er gået i stykker, der er ikke mere i. Så ja, blander det. Jeg blander det bare med den her igen. Så er det med for, hvis jeg kigger herop, så er det fordi, der er et spejl. Min næse er blevet lidt grim. Så er den derude. Okay, så er der jo altid ud med en cream brush, men det er fordi, jeg ikke har nogen. Så læbestift. Prøv læbestift. Så ja, det her, hvis I kan se. Så børster jeg bare opad. Jeg ved ikke, om det hjælper. Nå, der er også produkt på den her. Det fikser jeg lige. Okay, jeg ved ikke lige, hvor min Huda Beauty Bronzing puder henne, så det stepper vi lige springe over. Kan vi se det her? Det der mørke, jeg fik ikke blandet det hele ud til at putte. Det gør det lige med concealer. Okay, jeg fik lige det. Jeg skal ikke lige tage her af, jeg har concealer på læberne, fordi jeg så sådan et hackman, han putter concealer på sine læber og puder på, så man får sådan et glow-agtigt. Men det er fordi, at min puder har ikke noget i. Ja, så jeg putter noget lip liner på. Jeg mangler faktisk highlighter. Jeg putter lip liner på her, og så highlighter på efter. Så jeg lige taget lip liner på, så jeg putter lige den her for W7. Og så lip gloss. Den her for W7, den matcher så godt til den her lip liner. Så lip gloss på nu. Den er også for W7. Så jeg lige var færdig. Så er det til highlighter. Jeg putter det på mine kinder her. Og her. Og på næsen her. Og så ind i de der ting der. Jeg bruger den her børste til herinde. Jeg gider altså ikke lige at tage mascara på, fordi det gør min øjne sort under her. Og det færdige resultat til sådan her.